God aften herfra. Klokken er 8. Det er 4 timer siden, jeg stopper med at drikke øl. Jeg var på vej ned hjemme for at købe en lille Jægermeister og mere øl, men de havde kun store flasker, så tænkte jeg, nej, nu stopper jeg sgu. Så det købte noget mad i stedet for. Men det sådan en stue ser ud nu, og jeg overrokker sgu ikke mere nu. Jeg har fået flyttet mit tøj ud. Det her, der er fem de tomme, de her kasser her. Så der er fem tomme kasser her, der er mit tøj. Og de to er nok nede i kælderen. Så stuen er ved at være lidt tom nu. Men jeg tænker på alle mine personlige papireffekter og alt sådan noget papir og sådan noget her. Det er jo bedre, at jeg får samlet det ind i soveværelset her. Så. Og jeg får flyttet reolen ind i dag. Og tømt. Og den her computer, det skal jeg faktisk bare lave en backup på en ekstern harddisk. Så jeg skal se, hvad jeg har filer, der skal gemme, så skal den smides ud. Men der ligger en Office med Word, men den er jo gammel. Så den skal ud. Men der er ryddet her, og jeg kan sidde her ved skrivebordet nu. Så. Og min dobbeltseng har jeg ikke fået kigget på. Det er det næste projekt. Jeg lige skal male dyner og sådan noget. Men jeg tænker på, altså man måske, altså hvis man... Man kunne godt fremleje sådan en stue her. Men det kan også se, så skal man jo igennem. Hvis man leger det her ud, så skal man gå igennem en anden mands. Eller en mand, jeg ved ikke, er nogen mand boende, tror jeg. Men hvis man fik en veninde, kunne man godt leje stuen ud til 2.500 om måneden. Så det jeg tænker på, det er jo så nok mit værelse det her, så. Med mine ting og tøj og sådan nogle ting herinde. Så. Men det får vi se på. Men det skulle ikke være så lang. Så I må have en rigtig hyggelig aften her. God aften herfra.